Vi er blevet inviteret til konference af ministrene i forbindelse med regeringens handlingsplan. Regeringen ønsker en dialog med erhvervslivet om globalisering og mulighederne på vækstmarkederne. Vækstmarkedsstrategien for udviklingslandene blev præsenteret på konferencen. Flere lande er blevet udvalgt, herunder Vietnam. Vietnam er blandt verdens hurtigst voksende økonomier med 90 millioner indbyggere. Vietnams høje vækst kan navnlig tilskrives sine lave lønninger og et attraktivt land for outsourcing. Vietnam er indtrådt i WTO, World Trade Organization, i 2007 og har tiltrukket mange udenlandske investeringer. Der er i 2012 indledt forhandlinger med EU og Vietnam om en frihandelsaftale. Under halvdelen af befolkningen er under 30 år. Der er udsigt til en tredobling af bruttonationalproduktet per indbygger frem til 2020. Middelklassen og købekraften vil stige markant. Dette giver Vietnam en række store udfordringer på stort set alle områder, herunder også CO2-udledning. De lande, som Danmark har valgt at samarbejde med, er i voldsom vækst. Danmark, herunder regeringen, ønsker at give en hånd til klimaet og samtidig skabe grobund for dansk know-how og eksport af dansk teknologi i Vietnam. Regeringen har afsat 500 millioner kroner til grøn energi i 2012 og 2013 til blandt andet Vietnam, Sydafrika og Mexico samt flere andre lande. Der er afsat 65 millioner kroner til bilaterale energisektorprogrammer i Vietnam fra 2013 til 2015, også benævnt LCTU, Low Carbon Transition Unit. Vi satser på som rådgivende ingeniørfirma og project manager i Vietnam og Danmark at bidrage med grøn vækst, herunder vedvarende energi og energioptimering, særligt inden for byggeri, industrielle processer og infrastruktur. Vi samarbejder med Energistyrelsen, Danida, den danske ambassade i Vietnam, IFU, State of Green med flere. Hvis I også ser muligheder i Vietnam, så kontakt os eventuelt for samarbejde. Vi er etableret i Vietnam siden 2008 og deler gerne ud af vores erfaringer og netværk, uanset branche.